Jeg kunne godt tænke mig at se Casper Christensen lave et stand-up show. Det tror jeg nok aldrig, man får ham til. Jeg tror, han har mistet interessen, og jeg tror også, så tror jeg godt, man kan blive rusten. Tror du det? Hvis man ikke gør det i 15 år. Ja, jeg tror godt, han kunne gøre det, men jeg tror, at det arbejde, han skulle lægge i det, det gider han ikke. Kæmpe respekt for alt det, han har gjort. Jeg tror ikke, jeg spejler mig i hans karriere og tænker, ej, det gad jeg godt. Jeg tror hellere, jeg vil sælge lige så mange live-billetter som Anders Madsen eller Mikael Øgendahl, end jeg vil være natklubejer. Altså sådan, hvis man skal... Det er han jo heller ikke mere. Nej, det er han heller ikke. Nu er han cowboy.